Hej med dig, du er nu klædt på Hannibal Vlogs. Tusind tak for det. I dag, der har jeg været ude og købe noget fyrværkeri. Jeg gjorde det sidste år. Jeg fik næsten 6.000 visninger på den video der. Det var min allerførste video, der gik nogenlunde viralt. Okay, det er jo viralt, det er 6.000 visninger. Men for mig, dengang jeg havde 100 subscribers cirka. Men nu sidder jeg her bag ved mig med mit fyrværkeri. I får lige om lidt at vide, hvad det er. Men først så synes jeg lige, vi skal hoppe frem til, at jeg er på vej ud og købe mit fyrværkeri. Så lad os lige gøre det. Så er vi lige til Hansen. Jeg har lige købt for 809 kroner. Det er lækkert. Så jeg er lige ved at købe mit fyrværkeri. Jeg håber I kan lide det. Først så har vi 2 havhusbatterier. Der er der 30 skudsbatterier, og det er vinkelbatterier. Og der er 215 gram krudt i. Nemt krudt. Så har jeg købt 2 røgdåser. De er her, og de er meget lækre. De er altid bare sjove at fyre af. Så har jeg købt 2 Kraken med 50 stykker i, og der er 45 gram. Så har jeg købt en stor Thundershot, det er 30 mm. I alt der er 73 gram i nemvægt. Jeg skulle også have haft 2 små mini Thundershots med 22 mm pakker, så dem var der 5 af, men dem var der ikke flere af til Hansen, der hvor jeg var. Så har jeg købt 2 Equator-raketter her med 6 stykker i, og der er der 78 gram krudt i alt. Så det er vel også lidt, men det er bare nogle små raketter til om aftenen. Så har jeg købt 4 pakker stjerneregn. Jeg elskede dem bare fra sidste år. I en nemvægt per raket, der er der 25 gram krudt, og i alt er der 250 gram krudt i, så det er vel egentlig også okay for dem. Og jeg synes bare, de springer rigtig fint, og de er ikke de dyreste raketter. 100 kroner for 10 styks. Sidste år, der var der så 12 styks, men til Hansen, og alt bliver dyrere, og folk skærer ned på en masse forskellige ting. Det I så der, det var alt det fyrværkeri, jeg har købt indtil videre. Der kommer måske lidt mere. Måske kommer der 2 små Thundershots, 2 20 mm Thundershots mere. Og så kommer der nogle heksehyl fra Harald Nyborg, jeg mangler at købe. Og så måske nogle ekstra køb, hvad jeg lige ser rundt omkring i andre butikker. Men ellers så håber jeg, I kan lide det. Jeg er lidt i gang med det. Undskyld, jeg skal bare bruge en stol. Ja, kan du ikke lige vente, eller? Jeg optager ligesom! Jeg har købt for 809 kroner. Så er der 20% rabat, hvis man køber før jul. Så det blev 647 kroner. Så det er jo egentlig ikke super meget at købe for i forhold til nogen, der køber for flere 1000 kroner. I kan gå ned og kigge ned i beskrivelsen, så kan I se alt, hvad jeg har købt. Og så kan I også se, om der var noget andet, jeg skulle købe i stedet for, hvis I skriver noget i kommentaren. Jeg kan svært ikke rigtig lige noget bitte. Men altså det her mit fyrværkeri over 2018 til 2019. Så er der ikke meget mere at sige, udover at huske at like, subscribe og meget gerne skrive en kommentar. Og så ses vi egentlig bare næste år. Synes jeg bare, I skal hygge jer derude, og så må I have det godt. Jeg elsker jer. Vi ses. Hej.